Den her går ud til børn med briller. Dem der bliver kaldt stræber der er dem der går til ting i team. Og helt skolen orkestret de er så intelligente. Hvad som net de siger til dig, du ved det altid er intelligent. Alt hvad de siger det er sandt. Tag en doktorat hvis du vil være deres praktikant. Jeg lover derfor jeg er det de kalder psykosyklog. Professor ringer til mig når de skal spørge om noget. Mens han bruger mig sådan lidt af ideelle hoved. Militærets efterretning beder mig knuse kode. På universiteterne underviser de i ting jeg har skrevet i min encyklopædi. Læser sender satellitter ud med mine ord. Så universet tror at den her jord den er intelligent. For han er så intelligent. Og hvad som man siger til dig, du ved det altid er intelligent. Alt hvad han siger det er sandt, altid interessant. Jeg er ekspert i kvantefysik og biomekanik og nanoteknologi. Vi snakker om matematik og pædagogik, hallucinogenologi. Jeg er certificeret, autoriseret rumingeniør, Nobelprismodtagende, smagskonsoperatør, intelligent. Mere end jeg kan være bekendt. Og kloghed der er internationalt anerkendt. Helt ubekvemt og have sådan et kæmpe stort talent. At finde en skakmakker aldrig nemt. Så lad mig høre jer, hvis I selv er rigtig klog. Så klog I ikke behøver at læse en bog. Eller mig se jer, hvis I er intelligent. Alt for begavet til at I kan blive betjent, hvis I er intelligent. Men så er I så intelligent. Og hvad som helst I siger til mig, jeg ved det altid er intelligent. Alt hvad I siger det er sandt, altid interessant. Dengang hvor jeg gik rundt og gik i skole, der sagde de andre, han bliver aldrig cool. Man skal da have den rigtige swagger her. Han er så dum, han tror at skolen handler om at komme og lære. Men det er noget han har misforstået. Så han må få den på den hårde måde. Med brillerne skal ind, når man bliver slået. Og karakterer rangerer langt ned under hårde mål. Til jeg siger til ungdommen, hen i skolen lærer I at være dum sammen. Dem der går alt for kloge, de bliver ensomme. I andre lande der er den nørdede, der er en shaman for hele stammen. Sådan er det slet ikke her omkring. Lystavlen den giver ikke point i den forstand. Og hver pluk ind i din flag er en visdomstand. Mellem klog og smart er der både penge og afstand for den der er intelligent. For han er så intelligent. Og hvad som ikke kan sige til dig, du ved det altid er intelligent. Alt hvad han siger det er sandt. Og tag en doktorat hvis du vil være en praktikant intelligent. Jeg siger han er så intelligent. Tænker sådan en knæs og husker som en elefant intelligent. Alt hvad han siger det er sandt. Altid interessant, altid interessant. En gang hvor jeg var ude på skolen af, der ville jeg ønske jeg havde haft et fag, der handlede om at være populær. Så jeg ikke skal stå her og bare spekulere på hvorfor det er så svært. Hvorfor børn er mere accepteret, imens jeg bliver mere isoleret. Og